Hej, og velkommen til tredje afsnit af Tidsmaskiner. I denne video tager jeg et kig på dette Emporio Armani Renato-ur. Det er modellen med betegnelsen AR2434. Her er tale om et kvartskronografur i et elegant og tiltalende design. Emporio Armani er et subbrand af Armani, og selvom Armani er et italiensk mærke, så er uret fremstillet af Fossil-gruppen i Kina. Lad os tage et kig på urets dimensioner. Selve urskiven er 38 mm i diameter, og urkassen er 43 mm. 46 mm med kronen. Horn til horn, også kaldet lock to lock, er 53 mm. Tykkelsen den er 10,6 mm, og vægten er 126 gram med længden justeret til mit håndled. Der er altså tale om et lidt større ur på størrelse med Bulova Lunar Pilot, som jeg anmeldte sidst. Dog så er det her ur noget tyndere. Mit håndled det er 17,5 cm i omkreds, men i og med at uret det er så tyndt, så kan det godt gå selv på mindre håndled. Og uret det vejer heller ikke ret meget på ens hånd. Hvorfor ejer jeg så dette kinesisk fremstillede modeur? Det er jo en kategori, som urentusiaster normalt kun vil fnyse hånen ad. Og det gør jeg, fordi det var mit første rigtig seriøse urkøb. Jeg købte det i april 2020, og dengang der vidste jeg ikke rigtig noget om ure. Jeg købte det, fordi jeg synes, det var et rigtig pænt ur, og det synes jeg faktisk stadig, at det er. Jeg havde kigget på det længe, og da coronaen var i fuld smæk, endte jeg med at forkæle mig selv lidt. Så da jeg så uret var på tilbud, så slog jeg til, og sådan skete mit første rigtige seriøse urkøb. Mit allerførste urkøb, det var lidt et panikkøb inden en stor begivenhed, og den historie får I måske senere. Lad os tage et kig på uret. Urkassen og lænken er i rustfri stål. Jeg har dog ikke kunne finde ud af, hvilken præcise type rustfri stål, der er tale om, men jeg tror, det er tale om en rigtig billig type, for uret det bliver meget nemt ridset. Jeg har brugt uret til fester en gang imellem, og ellers hver dag på mit kontorarbejde i en kort tid. Og hvis man kigger her, så kan man se, at der er altså rigtig mange brugsridser i forhold til, at det bare har siddet på et håndled, der for det meste har arbejdet ved en computer. Jeg har nu brugt mine 2 tidligere anmeldte ure meget mere end det her ur, og de er ikke tilnærmelsesvis ridset i samme grad. Den laveste standard for rustfri stål til urproduktion, det er 316L stål, rustfri stål, og jeg er ikke sikker på, om det er den type, der er brugt her, eller om det måske mangler en form for coating eller noget. Som man kan se, så er der kronograf på uret. Det dur dog ikke til andet end pynt eller som et simpelt stopur. Der er jo ingen skala at finde. Selve kronograf-action, den foregår herinde. Vi kan se, at sekundviseren er almindelig sekundviser. Som man kan se her, så har viserne på kronografen permanent flyttet sig. Hej, det er mig fra fremtiden. Her taler jeg om og peger på både kronografens sekundviser, men også 24-timers indikatoren. Det er en fejl. 24-timers indikatoren er ikke en del af kronografen, og den virker efter hensigten. Den står ikke på 60 heroppe, og det er altså ikke fordi, at den ikke er genstartet. Jeg har stort set aldrig brugt kronograffunktionen, men den er alligevel gået i stykker, og det skal altså ikke ske på et ur til knap 3.000 kroner. I kan se, at mekanismen virker dog stadig. Knapperne her, som bruges til at betjene kronografen, de har ingen feedback eller klik, når man trykker her. Så det er ikke rigtig noget, der fordrer nogen tillid. Kronen her, den er også meget lille og sidder lidt lavere end kronografknapperne. Det er ikke helt gennemført. Urkassen hernede, den har en finish i sådan noget, et børstet stål, og så er der den her krans heroppe, som er poleret, og linken er skiftevis noget poleret og noget børstet stål. Jeg synes egentlig, det giver et meget godt spil. Selvom urskiven ikke har nogen lumen, er det alligevel den del, som fungerer bedst. Selvom resten af uret er i dårlig kvalitet, så synes jeg stadig, at det er en
meget attraktiv urskive. Her er fine detaljer, som det her rillede spor under timemarkørerne. Det minder sådan lidt om en LP-skive, en vinylplade. Timemarkørerne her, de er også påsatte og har nogle meget tynde linjer fræset ned i sig. Og selve Emporio Armani-logoet, det er nedsunket, og prikken over i'et, det er så Giorgio Armani-logoet heroppe i toppen. Kronograferne, de har også samme riller, ligesom sådan en LP-skive, som man kan se her. De forskellige riller rundt omkring, de giver et rigtig fint spil med lyset, som jeg synes får urskiven til at se så rigtig godt ud. Det kan man se her. Dato-vinduet hernede, det er indrammet, men selve datoen er hvid, og jeg synes, det bryder en lille smule med resten af skiven, hvor at alle detaljerne er sorte. Det kunne måske være inverteret. Viserne, de er refleksive og facetterede og ligner lidt sådan nogle pilespidser. Så det er et meget moderne og elegant udtryk. Glasset, det er helt almindelig mineralglas, og det har faktisk ikke fået så mange ridser. Det vidner bare om, hvor blødt stålet er i resten af uret. Lænken, det er et sommerfuglspænde, og det synes jeg egentlig, det er okay kvalitet. Det er ikke bare stemplet ud. Der er logo hernede, og der er lidt lille smule hæft til det. Det synes jeg faktisk, det er udmærket. Dog er der ikke nogen mikrojusteringshuller, og der er heller ikke nogen halve led. Men det er dog lykkedes mig at få det til at passe til min hånd rigtig godt. Jeg har sagt det før, og jeg gør det igen. Jeg synes, at det her Emporio Armani Renato, det er et rigtig flot ur, rent visuelt. Jeg kan godt lide designet, men efter jeg har lært mere omkring ure, så er der ikke så meget værdi at finde her for mig mere anden anskaffelseshistorien. Det er jo et relic fra coronatiden. Der findes så mange spændende ure derude i bedre kvalitet fra mærker med rigere historie inden for urefremstilling. Her er tale om et rigtigt modeur fra et kendt brand fremstillet i Kina af noget lav kvalitet. Men er alt du leder efter netop et pænt ur fra et kendt mærke, så vil jeg faktisk mene, du får alle dine ønsker opfyldt her. Leder du derimod efter kvalitet, historie og værdi for pengene, så skal du altså lede et andet sted. Uret koster normalt 2800, men rigtig tit er det på tilbud. Jeg tror, jeg gav 18 eller 1900 i sin tid. Men for omkring de penge, så kan du altså begynde at få noget manuelle eller mekaniske Seiko Sport 5 ure, Tissot kvartsure, og du kan også kigge på noget Orient eller Citizen. Alle sammen ure, eller mærker, der laver rigtig pæne ure, og gør det godt, fordi det er det, de gør. Jeg holder mig i hvert fald væk fra modeure for fremtiden, da jeg synes, der er mange ting, der er meget mere spændende derude med meget bedre historie. Tak fordi du så med, og have det godt indtil næste gang.